Okay, hallo. Nu vil jeg vise cosinusrelationen på den her trekant. Okay, det her, det er cosinusrelationen. Og det her, det er en trekant. Og så skal vi sige, at det her, det kunne være A, B, C. Så vil det her være B og A og C. Ja. Og så skal vi sige, at vi måske kendte alle sammen, men ikke den her vinkel her. Vinkel A. Så skulle man bruge den her cosinus her. Og så må man sætte tallene ind herfra. Og det gør man således. Og så kunne man så finde den her vinkel. Men hvis man så ville finde en af siderne, for eksempel den her side, lille b, så kunne man bruge den her, som hedder b i anden. Og så finder man så b i anden. Ja, den her, som er en omskrevet cosinusrelation. Så det du gør er bare at sætte det ind, faktisk. Ja. Det var det.